Hej. Du skal lige have en mikrofon på. Goddag, Henrik. Goddag. Det er noget gammel lort, det her, hva'? Ja, det skal jeg da lige vælge. Vi befinder os få kilometer øst for Odense, i en ruin, som har stået tom siden 1988. Man kan se asbesten hænge ud i loftet. Og derfor et yndet udflugtsmål for såkaldte slumstormere. Efterskolens elever er begyndt at rente over nu. Her møder vi to bekymrede naboer. Vi venter kun på, at en skal falde ned og komme til skade. Jeg synes, det er lidt håbløst, så jeg tror, vi har været inde og snakke med borgmesteren og udvalgsformen 3 gange. Men der sker ikke noget. Vi vælger at gå med ind i bygningen. Det gør vi ikke normalt. Men mejeriet har reelt ikke nogen ejer længere. Tommy Åge Hansen døde i 2019. Jeg har været med til at sætte de plader i. Fordi børnene, de slog dem i stykker. Og så er vi sammen med Henrik Lytje, som fungerede som opsynsmand på stedet for den tidligere ejer. Vi skal ikke være bange for at gå herind de steder, hvor vi går, fordi jeg ved, hvor vi går hen. Vi går ind for at dokumentere, hvor farlig den gamle ruin er. Det er nemlig nok den farligste part af det hele. Og hvis du kigger op i loftet, så vil du se et rapport deroppe. Hvis man skulle være så uheldig at falde ned her og komme til skade, så kan man råbe om hjælp i timevis. Der vil aldrig være noget som helst menneske, der på noget tidspunkt vil komme og finde dig. Og det gamle Marslev Mejeri er altså langt fra Fyns eneste ruin. Da vi bad jer skrive ind til os, blev vi overdynget med bud på gamle ruiner. Den gamle møbelfabrik i Mesinge, et mejeri i Turup, 2 forladte huse i Verninge og Tranekær skole på Langeland for at nævne et par stykker. Forskningscentret VIVE undersøgte faktisk sagen tilbage i 2017 og konkluderede, at der dengang var op imod 22.000 nedrivningsparate huse i Danmark. Og jo længere ud på landet, desto flere af dem. Lad os gå op i stuehuset. Marslev Mejeri var ellers egnens stolthed, mens det stadig var i drift. Det blev opført i 1875 og har produceret både mælkepulver og den kendte ost Danablue. Da det gik bedst, havde mejeriet 60 ansatte i højsæsonen. Men da stedets sidste ejer døde, den føromtalte Tommy Åge Hansen, skete der en fejl ved boskiftet, så han ret beset stadig ejer mejeriet, og man kan altså ikke stille en død mand til ansvar. Det er en kæmpe frustration, fordi vi ikke kan gøre noget. Normalt så i mange andre tilfælde, så vil du jo kunne gå hen til den person, der står som ejer af det, og sige, nu har du et ansvar her. Det kan vi ikke. Der er ikke nogen, der står som ejer af det. Vi fandt en håndgranat. Ja, det er en, der fandt vi håndgranaten. Men borgmesterens forklaring dæmper altså ikke gemytterne på mejeriet. De lå ned i den der kaste, og så kom de fra, er det ikke Skive, de kommer fra ammunitionsrydderne og hentede dem. Det er jo en skændsel at have sådan nogle bygninger stående. Det hele er på vej ned. Vi går så meget op i sikkerhed. Alt skal være sikret på vores arbejdspladser. Der går kontroller rundt for at se, om det er sikkert. Og så kan man gå uden for en dør, og så kan man komme herind, hvor skoleelever kunne hjælpe mig, om det ikke valgfarter har til for at se ruinen. Det er jo ikke en gammel borgruin, det her. Det er noget nyt, der er ved at falde sammen. Håndgranaten viser sig heldigvis at være en attrap. Alligevel kæmper de to naboer. For i det mindste et hegn rundt om ejendommen. Vi har sendt brev til borgmesteren og udvalgsformen. De sidste 5 år har vi prøvet at gøre, hvad vi kan. Men borgmesteren sender bolden videre. Vi har brugt flere år på det her. Det er også derfor, vi 2 gange har været i fogedretten. Vi har ikke engang haft det i landsretten. Jeg håber rigtig meget, at justitsministeren han ser med den her udsendelse og tænker, lige præcis her, der bør jeg gå ind og så bruge den magt, jeg har. Det gror ud af væggen. Men indtil det sker, så står mejeriet altså fortsat pivåbent. Det er jo fordi, han ved, det koster en krig. Det koster spidsen af en jetjæger, og det vil de ikke ofre på det her. Det tror jeg.